this a main dish or a starter? You can use like a main dish or starter. Okay, as you want. Yes. Det er svært at skrive om, hvordan man gjorde det. Det må man bare prøve at huske. Det må man, ja. Efter at have prøvet 3 gange selv, så begynder det at... Vi får det hele på video, når vi Ja, er men færdige. vi kan sagtens få et lille videoklip på det på mail, hvis I vil. Hvis I vil have den her... Og lige se, hvordan hun gør det. Når jeg har lavet sådan en hjemmeside, hvor jeg kommer til at lægge de her videoer op, så kan I gå ind og se. Ja. Og efterfølgende. Det er rigtigt på mail derhjemme. Du kan også få det digitalt her. Det kan du sagtens. Præcis. Vi lægger det. Det tager nok lige et par dage, men så kommer Ja. det helt til at ligge op på den hjemmeside. Det er også opskrifterne og sådan noget.